Hej så alle sammen og velkommen til. I dag så sidder vi inde på Cassiopeia igen. Og lige nu så står vi over i nethergangen på vej over til min base. Den ser ret trist ud, synes jeg i hvert fald. Det tror jeg alle vil sige i forhold til det her, det er en nethergang. Så vi har faktisk, eller hvad kan man sige, Nico han streamede her i den dag, jeg optager det nu, så det er i går, han streamede. Men han streamede i hvert fald på et tidspunkt, når videoen den kommer ud. Og vi fik ikke rigtig bygget noget af den her nedergang. Men jeg har taget mig sammen til at bygge en lille bitte smule af det. Der mangler dog stadig en masse ting, for eksempel red sandstone. Det er ret svært at få, fordi først så skal man skaffe red sand. Lave det om til sandstone, hvor 4 stacks red sand, det bliver lavet om til sand, eller 1 stack sandstone. Og bagefter det, så skal man så også lave det om til sandstone stairs. Så det er et hårdt arbejde at skaffe ressourcer. Måske 5 stacks red sands. Red sand, det giver måske 1 stack af det her. Så det er sådan ret hårdt at skaffe det. Jeg har skaffet nok is det hele, så man kan faktisk godt løbe nu hele vejen. Men ja, det er egentlig det vi mangler, og så mangler vi egentlig også loftet her, og så det her red sandstone der kører ud i siderne. Hvor er det de her henne? Hvor er gavegivet? Den kan vi faktisk også lige gå over og vise, så kan vi lige hjælpe dem. Jeg kommer og hjælper. Så kan vi lige komme over og hjælpe dem her. Fordi at det er nemlig noget andet, som vi lige skal have snakket om. Det er, at vi havde et møde på Cassiopeia. Hvor er det henne? Og der har vi Emil. Hej. Ja, vi havde et møde på Cassiopeia, og der var en af de topics på det møde, at der var spillere herinde, som ikke var særlig aktive. Og der er altså blevet smidt nogle stykker ud. Og der er også en, som har valgt at smutte over på Matrix-serveren, hvilket vi alle sammen respekterer selvfølgelig. Men ja, det er Golden Grip Gaming, som boede heroppe på bjergsiden, som vi ikke rigtig kan se lige nu. Der hvor fiskestangen er ude til venstre, oppe i venstre hjørne. Yep, der boede han. Men han er altså smuttet over på Matrix. Og derfor så har han valgt at donere alle sine goodies til os. Så det er jo super nice. Jeg har taget min kiste dog. Den stod her, tror jeg nok. Den har jeg taget. Men det der lå i dem alle sammen, det var egentlig bare det her. Så det er ret meget faktisk. 4 diamond blocks. Damn. Damn. Det har han givet. Nogle af de spillere der røg ud, der var mange som stod på kanten til at blive vippet ud, fordi der var mange som ikke var aktive og sådan noget. Men det viser sig nu, at når det rent faktisk kommer til stykket, at når de rent faktisk ved at de står på grænsen til det, så vil de faktisk gerne være inde. Så der er kommet en del personer ind at spille. Blandt andet Fossi, han er begyndt at lave videoer herindefra nu. Han er deroppe på episode 3, når jeg optager det her. Tror jeg nok, eller så er det kun episode 2. I don't know. Men han er i hvert fald begyndt at optage, så det er ret nice. Holst, han er inde på serveren lige nu. Så det er også ret super, super fedt. Og han var også inde i går, og sådan, han er også blevet aktiv. Nogle af de personer, der er røget ud, det er Beak. Beak, han er røget ud, desværre. Desværre. Og han har nemlig ikke, altså han har ikke svaret på Skype i sådan et par måneder sådan noget. Jeg vil ikke gå så meget i dybden med hver enkelt person. Jul, han var også på kanten til det, men han er begyndt at streame og sådan noget igen, så det er super nice. At der er så mange, der rent faktisk tager sig sammen og sådan. Det er awesome. Det er super fedt. Nu har jeg måske set det her. Det var meningen, jeg skulle vise det her senere. Men i hvert fald, jeg er kommet lidt videre med det. Jeg er lidt skeptisk over for det her tårn her. Jeg synes, det ser lidt tykt ud, og så lidt så det skal vi have gjort et eller andet ved. Men det bliver ikke lige i den her episode, fordi at i den her episode, der har jeg nemlig en anden plan. Det her projekt, det er noget, som jeg går og bygger på, når jeg lige har lyst og sådan sidder herinde og hygger alligevel. Så bygger jeg lidt off-cam på det her. Så det er egentlig ikke noget, som vi kommer til at bygge på i nogle episoder. Jeg kommer til at vise det dog i episoderne, men det er ikke noget, vi kommer til at bygge på, eller det er ikke noget, vi kommer til at være fokuseret på.
Så ja, men jeg kan lige forklare, hvad planen er. Vi skal have bygget de her mure hele vejen rundt. Der skal være et par tårne rundt omkring, som ikke ser sådan der ud. Vi skal have bygget en lidt større, regner jeg med. Og så skal vi have en eller anden villagerby herinde. Så det bliver awesome. Men jeg undrer jer sikkert over, hvad det er, vi skal i den her episode. Og det kan jeg lige så godt fortælle. Jeg har noget redstone på mig. Og I har måske allerede gættet det. Jeg ved ikke, om I har. Men skal vi lige prøve at løbe ned til det område, hvor vi skal bygge det her. For det vil jeg nemlig gerne lige vise jer. Det er hernede. Bum, bum. Inden bag det her. Eller, lad os tage den helt fra starten. Det her, det er vores kommende storage area. Så det her, hvor vi kommer til at opbevare alle vores items. Det her, hvor vi kommer til at løbe ned. Det her, det bliver vores kisterum uden kister, hvis, når man vil. Men herinde bagved, der skal der være noget. Og det kommer til at være et furnace-rum. Så vi kommer til at bygge en redstone, et eller andet, inde bagved. Og det kommer til at være sådan en her furnace noget ting, automatisk noget. Så man har en kiste i den ene side. Bum, smider man de items i. Og der er også en anden kiste i den ene side, hvor man smutter, eller ikke smutter, smider kul i. Og over i den anden side, så kommer der så til at sidde, eller der kommer så output ud, så der kommer til at være alle de ting, som man har fået smeltet. Og så furnace i midten. Så det bliver super awesome at komme i gang med det. Så jeg tænker, at vi skal have udryddet noget område her. Og har vi ikke haste? Oh, vi har kun efficiency 4. Okay, så efficiency 4 duer ikke rigtigt. Vi bliver nok nødt til at få skaffet en efficiency 4 bog og lægge oven på den her. Så det tænker jeg lige hurtigt, vi gør. Jeg ved, Nico han har en bowshop over i spawn. Det kunne være, at man skulle prøve at tjekke den ud. Skal vi lige prøve det over i spawn og så tjekke? Det synes jeg, vi skal. Det her, det er en anden ting, jeg hader ved, at vi ikke har lavet nedergang endnu. Det er, at jeg aldrig kan finde den rigtige portal. Lige nu så er jeg på vej over mod Jul. Fordi at Fred, han har sagt noget om, at han måske havde en efficiency 4 bog. Så hvis han har det, så lægger jeg sådan 5 diamonds i en kiste til ham. Og så tænker jeg, at det må være fair. Hvor er alle hans items? Det er det udgang. Det må da være ovenpå. Jeg tror, det er ovenpå. Der må vel. Ja, heroppe, der kan man komme op. Har han alle sine ting her? Nej, ikke rigtigt. Hvor er alle hans ting? Du for helvede. Det er ikke der. Har han noget nedenunder? Det ser ikke rigtig godt ud. Åh, den skyder mig. Okay. Er det hans mine? Åh, god. Jeg prøver lige at finde hans ting. Okay, jeg kunne ikke finde nogen ting ude i hans base ting. Det kan være, at han har flyttet sine ting til et andet sted. Så hvad er næste mulighed? Der var heller ikke noget over i Nico's shop. Nether Fortress. Jeg er virkelig forvirret lige Jeg nu. Tror sidste udvej, det er vel egentlig bare at lave den selv. Altså selv få skaffet den. Så vi går op til vores enchantingssted, tænker jeg. Og så må vi se, om vi kan finde ud af det. Bare lige at lave en enkelt bog med efficiency 4. Det kunne da være super nice. Så jeg tror, vi har masser af stenskovle derovre. Vi er i level 48, efter vi har været over ved Enderman farmen. Fordi vi lige skulle have fikset. Vi skulle lige have fyldt på med enderperler igen. Enderperler, det lyder lidt dumt. Ja, vi har masser af stenskovle. Men det ikke sådan der. Sådan der. 16. Crafting table. Har jeg ikke sat noget crafting table her? Jeg har kraftedeme ikke sat noget crafting table. Ej, det er jo dumt. Det er direkte dumt. Jeg er en idiot. Der var et lige her. GG. Okay, så vi får 8 skovle. Bam, bam. Vi smider pinden ind. Men vi har 9 skovle. Og blev det af. Der var noget der. Yes, sir. Godt nok.
Okay, så det vi gør nu, det er at vi tager noget lavis, vi tager nogle bøger, og så ser vi bare bog. Nej, vi skal ikke have fædreforling. Så derfor så tager vi en skovl ind. Tjener den første. Unbreaking, nej, det skal vi heller ikke lige have. Boom. Smite, nope. Fire aspect, nope. Jeg ved ikke om det her, det kommer til at tage lang tid. Jeg håber det ikke. Kan vi lige hurtigt få en efficiency 4? Det burde da noget, være noget af det nemmeste at få. Power EV, nope. Oh god, det her, det kommer til måske til at tage lidt tid. Lure. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det her, aldrig lært. Featherfalling. Really? Er Featherfalling ikke mere rare end... Oh god, har vi ikke brugt... Jo, vi har brugt det hele op nu. Really? Væk med det. Det her, det kan måske godt komme til at tage noget tid. Så jeg klipper lige, og så får jeg en efficiency 4 på. Ja. Vil I høre noget fedt? Ja, vi er i level 29 nu. Vi leder efter guldfarmen, det er den her vej. Det her, det kører jo bare som planen. Det er godt, der ikke er langt op ad den her stige. Det her, det er altid det svære arbejde. At få slået en zombie pigman, uden at man falder ud over og dør. Okay. Kan vi lige slå dig? Vi har slået en. Og vi er heroppe, godt nok. Okay, det er en primitiv måde at blokke sig på. Sådan der. Skal vi lige snuppe det her. Lækkert. Kommer de efter os? Ja tak, det gør de da. Super, så stiller vi os bare her i 10 minutter, og så prøver vi at se, om vi kan få en efficiency 4 på. Yes. Hey allesammen, gæt hvad? Vi har fået en efficiency 4 på og en Aqua Affinity. Og vi mangler Aqua Affinity på vores Diamond Helmet, og så er vores set fuldt ting. Hallo, så. Færdigt. Så. Woohoo. Super nice. Ja. Det skal nok repareres en gang. Og så må vi lære at passe måske lidt bedre på det. I stedet for at løbe rundt og kæmpe sådan konstant. Det vil måske være en god idé. Så ja, skal vi lige tage det sidste. Der er nok ret meget nu. Yep, der er ret meget. Bum, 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 bum. Jeg er også i level 36 igen. Så ja, vi er færdige heroppe faktisk. Nu skal vi bare hjem igen, når det her det er færdigt. Hvor meget er der lige? Og ret meget. Ja ja, vi løber nu. Okay, så enderpearl ned til bunden. Yay. Bum bum bum. Ja, super. Så smutter vi hjem igen, og så så må vi se og få smidt det her på vores pickaxe og på vores hjelm. Og så tror jeg, vi skal have lige have repareret alt det her. Og så, så går vi ellers bare i gang med projektet. Jeg har nu fået udryddet et rimelig stort område her, som I kan se. Eller udgravet hedder det. Men der skulle i hvert fald være mere end nok plads til at få lavet den her furnace smelter ting. Så ja, det bliver super awesome. Jeg tænker, at vi går i gang med redstone'et først, og så bygger vi selve det rundt om, altså designerrummet bagefter. Fordi at vi skal jo designe rummet efter redstone'et. Så det nytter ikke noget, at vi laver et design, og så laver vi redstone, og så finder vi ud af, hov, det passer ikke ind i designet, og så må vi lave designet om. Så jeg tænker redstone først, og bagefter designet. Hoho, ja, vi nåede ret langt, faktisk. Jeg er blevet færdig med alt redstone'et, faktisk, allerede. Nu mangler vi kun designet, og jeg er allerede begyndt med nogle slaps og sådan lidt. Fordi at det bliver man nødt til. Med hensyn til redstone, fordi der ligger noget redstone oven på det her, så var det vigtigt, at jeg blev nødt til at vælge et design til det. Så jeg har valgt noget, slap noget. Planen her, det er, at vi skal have noget søværk heroppe, så der skal være en eller anden sø, og så skal man have noget glas, som man kan kigge ud af, hvilket nok skal komme til at se rigtig godt ud. Vi skal have lavet nogle vægge, og jeg ved ikke, hvordan vi får det her design til at køre videre over. Det kan godt være, at vi dropper det her sandstoneværk. Eller det kan også godt være, at vi kører noget sandstone over i væggene. Det ved jeg ikke endnu, men jeg synes, at vi skal prøve den. Så det her, det er kul. Det her, det er her, hvor vi lægger kartofler ind. Og det her, det er her, hvor det kommer ud. Så jeg har allerede prøvet det lidt med nogle baked potato, hvor jeg har lavet 5 stacks. Og det gik rimelig stærkt. Nu vil jeg så prøve at tage tid, så jeg finder lige hurtigt en timer frem. Nu skal jeg lige have en timer. Sådan der. Godt nok.
Og så putter vi ellers bare det her ind, og så ser vi. Den tager det først ud, når man er gået ud af testen, så vi trykker escape, og vi trykker start på den her stopur samtidig. Go! Okay, så nu kører de herinde, de er inde i det her kredsløb her, og lige om lidt, så skulle de meget gerne fejre op for alle sammen på samme tid. Der var de. Okay, så det kører jo som planen. Så jeg prøver lige at stop time, eller ikke stop time, men jeg prøver lige at klippe i videoen. Og så er jeg tilbage, når alt sammen er kommet ud i den test bag mig. Der er nu gået præcis 4 minutter på timeren, og skal vi prøve at kigge? Wow! Vi lagde 6 stacks ind til at starte med. Og det vælter jo bare ind med kartofler her. 25. 30. Oh shit. Og nu er de også færdige her. Wow, læg. Oh. Og lige om lidt. Der er gået 4,5 minut. Så må den her der snart være for. Wow, hvorfor ligger der så meget ind i den? Interessant. Well, resten ligger herinde i. Det forstår jeg ikke helt. Det må vi lige finde ud af, om det er mening, eller om det ikke er. Men i hvert fald, vi har masser af bagte kartofler her på blot 4 minutter. Det er altså ret sindssygt. Så ja, vi må vel konkludere, at den virker fint. Skal vi lige tage det der ud og prøve at smide det ind igen. Jeg skal forresten lige noget med den her. Fordi det her det nemlig er en trap chest. Det skal det ikke være. Det skal være en normal test. Sådan der. Så må vi se, nu kører de alle sammen. Jeg er virkelig forvirret. de kommer der. Ja. 14, 15. De der, det er bare spild af kul. GG. Lad vi ikke 21 ind. De kommer langsomt. Well, vi kan vel konkludere, at den her, den virker rigtig, rigtig fint. Super. jeg må lige finde ud af, hvorfor den lagde mere ind i her. Gør den det igen? Nej, det gør den ikke. Hvad er det, der mangler? Lad vi ikke 21 ind? I don't know. Men i hvert fald, jeg tror, den virker fint. Den virker i hvert fald godt, synes jeg selv. Så vi skal have lavet design til alt det her. Og vi skal have fundet nogle blocks til det. Så det kommer vi i gang med nu. Nu skifter vi måske lige projekt hurtigt. Men det er nemlig fordi, at jeg har noget, jeg gerne vil vise jer. Det er det her. Det er blevet lavet. Så derfor så vil jeg gerne lige vise det. Det foregår nogenlunde på samme måde, som vi havde før, eller det som Nico havde før. Jeg tror ikke, jeg har vist det i mine videoer. Men hvis I ser med på nogle af de andres kanalers videoer inden herfra, så foregår det på nogenlunde samme måde som vores sidste system. Vi har stjålet lidt, eller jeg vil ikke sige stjålet, men jeg vil sige, at vi har fået inspiration fra Grav et Hul-serveren med hensyn til den her måde, hvor vi drejer det på. Så den stopper altså her. Så kan man så sige, okay, jeg vil jeg køre lige ud mod Nico og Mathias, eller vil jeg køre til højre mod Judix? Så lige ud, det er den der vej, og til højre, det er altså den der vej. Så når man er klar til at køre, så trykker man på knappen, og så kører man. Så det er jo super smart, når man kommer herover, så skal man lige hoppe ud, man skal smadre den der, og så putter man den ind i kisten igen. Og når man vil køre igen, jeg har så ikke lige lavet det samme system her, som jeg har lavet over med sporen, men det kommer vi nok til at have over det hele, sådan så at der er en dispenser, som skyder den ud, og man så hopper ind. Men det har jeg desværre ikke lige fået lavet endnu. Men det er sådan, vi kører med hele vores gang i hvert fald. Fordi vi kommer til at have forskellig stil over det hele. For eksempel, vi har orange gang her, som I kan se. Og så har rød gang har en andet system. Der gik min stemme lidt mærkeligt. Ja, men i hvert fald lyserød, de har et andet design, og gul har et andet design. Så vi har alle sammen forskellige designs, og vi er så de første til at faktisk lige at få lavet noget. Så vi har masser af minecarts, masser af det hele, man laver bare den der, og så kører man ellers bare. Okay, så
Ja, lad os prøve at tage den anden vej. Hvad ville der ske, hvis vi gjorde det? Så nu kører vi over mod Nico og Mathias. Bum. Så kører vi herover. Og vi drejer hurtigt, fordi der er et power rail op mod en væg. Så den drejer her tilbage igen. Og så tænker vi, okay, hvor vil vi nu hen? Netherhop eller Judex? Og så kan man så se på, hvilken vej den her den peger. Så vi vil gerne den vej over mod mig selv. Så den vej, den kører vi bare. Så lander vi herover. Så det er skide smart. Som sagt, så har vi fået inspiration inden for GH. Og ja, det er super det hele. Så jeg synes, at nu har vi vist det her. Nu synes jeg, at vi skal hoppe tilbage til vores projekt. Tada! Ja, vi er nu blevet færdige med det her rum her. Så det er super nice. Jeg havde en lille plan om at have nogle crafting tables herinde. Så jeg synes, at vi skal køre samme stil som herude, hvor vi har nogle skjulte nogen. Vi skal blandt andet også have nogle skjulte nogen. Hvordan er vi har sat dem derovre? Vi sat dem opad. Vi skal måske have nogle skjulte nogen her. Hvad ved jeg? Men i hvert fald så skal vi også have nogen herinde. Så dem synes jeg, at vi lige skal bygge. Der skal være en skjult en her. Der skal du poppe et crafting table ud af væggen. Og det samme over i den anden side. Så ja, det må jeg lige finde ud af, hvordan jeg vil gøre. Og I har nok også lagt mærke til, at det her er lidt skævt. Og det har I ret i. Og det er simpelthen fordi, at der skal være et ulige antal furnaces, for at den virker. Tror jeg nok. Det er i hvert fald sådan, jeg har set tutorialen. Og det vil sige, at vi skal have... jeg har nemlig sådan en, hvor der er 15 furnaces. Så når der er et ulige antal her, og døren det er et lige antal, så vil der simpelthen ikke komme en midte. Og det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men jeg håber lidt, at det går. Fordi at døren den er sådan lige i midten her. Og når man kommer ind, så synes jeg ikke rigtig, man lægger så meget mærke til, at den lige ændrer sig til en i midten, i stedet for to i midten. Så det er der heller ikke så meget at gøre ved. Udover det her med lamperne selvfølgelig. Men jeg har prøvet at skjule det så meget som muligt. Men når man vender sig om og kigger, så kan man godt se lidt, der er lidt forskel. Men sådan er det. Vi skal have lavet nogle crafting tables her og der. Og måske ude i den her store hal. Så det får vi lige hurtigt gjort. Okay alle sammen, nu vil jeg lige prøve at bygge den her på cam. Jeg har bygget den over i den anden side, så det skulle være ret nemt. Man tager en piston nederst, et crafting table ovenpå. Så tager man, nu skal vi se om jeg allerede har glemt det. Det bliver spændende. Okay, så vi tager lige hurtigt en. Det kunne man ikke. Jeg skal lige hurtigt. Sådan der. Og så fjerner vi den der. Og hvad var det så? Så var det en blok lige der. Vi skal have en redstone repeater, noget redstone. Den er ret nem. Sådan der. Det var faktisk bare det. Vi skal lige hurtigt have en repeater, sådan så vi kan få et output, eller et input hedder det. Sådan der, og redstone dust under der. Og det burde egentlig bare være det. Det tror jeg er det. Hvis vi nu lige pludselig, eller lige pludselig, lige hurtigt smider det her på. Sætter en lever her. Ja, det virker. Fantastisk, okay. Og det er altså det samme som jeg har herovre. Perfekt, så virker det. Og vi kan nu smide alt det her ind. Nej, får vi ikke plads. Well, vi smed det op i nogle af de andre kister. Men i hvert fald, det var der, det var noget, som jeg havde sat før, som ikke rigtig virkede. Men ja, det her, det virker. Det er super awesome. Og det her virker også. Så det er også super fedt. Jeg har fået sat de her item frames ind. Bag ved item frames, nu kan vi lige prøve at smide dem. Sådan der, der er altså normal sandstone ting længe. Og det er af den simple grund, at det her, for at den kan åbne, så bliver der nødt til at være en sandstone. Men nu kan jeg lige prøve at vise det. Der kan I se, det er sandstones der. Så ja, det er den simple grund til, at vi har valgt at bruge det her i stedet for. Og nu synes jeg lige hurtigt, at vi skal smide tingene tilbage, fordi at vi har nu en episode klar på omkring de 20 minutter, håber jeg. Det kan være, at den er gået lidt over tid, det kan være, at den mangler lidt. Men den er altså op omkring de 20 minutter, tror jeg nok. Så ja, jeg vil gå herop og afslutte
episoden helt op på tårnet. Så bum bum. Så går vi herop. Og så siger vi tusind tak, fordi at I har set med. Hvis I godt kunne lide den her episode, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt alle sammen, til vi ses igen. Hej hej.